Jeg forsker i politisk holdningsdannelse, så hvordan folk tager stilling til emner i politik. Og mere konkret, så er jeg interesseret i, hvordan folk danner en opfattelse af den økonomiske situation i landet. Folks opfattelse af økonomien er meget vigtig for at forstå, hvorfor de stemmer, som de gør. Sådan for at forstå politik. Hvordan er det, man kommer frem til, at det går dårligt eller skidt med økonomien? Hvad er det for en type af informationer, man baserer de her opfattelser på? Og er vælgerne eksempelvis villige til at ændre deres opfattelse af økonomien, når økonomien pludselig ændrer sig? Som eksempelvis under en finansiel krise, eller hvis antallet af arbejdsløse hober sig op i ens nabolag. Måske en af de ting, som motiverer mig allermest, er, at det her spørgsmål, det med at studere folks holdninger, er, at det er enormt udfordrende. Så holdninger er meget flygtige og meget komplekse, og det at forsøge at sige noget systematisk om noget så komplekst, det synes jeg er vildt spændende. Det er vigtigt at forske i det her emne, fordi at det giver et vigtigt blik ind i demokratiets maskinrum. Så holdninger er på mange måder brændstoffet i et demokrati. Så det at studere, hvordan folk egentlig danner de her opfattelser af økonomien, det er for mig meget vigtigt for at forstå, hvordan demokratiet fungerer. I Martins fremragende PhD-afhandling afspejler, at han er virkelig ambitiøs. Altså han er nysgerrig og kreativ, men først og fremmest sætter Martin baren virkelig højt i sin forskning. Det gælder både, at han anstrenger sig for at stille de spændende spørgsmål og er ekstremt grundig i sine analyser, og også virkelig anstrenger sig for at skrive sine artikler meget præcist. Den glæde, jeg får ud af forskningsarbejdet, er at kunne komme i dybden med tingene og kunne opnå en ret høj detaljeringsgrad på den viden, du ligesom forsøger at komme videre med. Mit håb for min forskning er lidt at sætte en dagsorden og frembringe ny viden, som andre forskere og også andre, der ikke er forskere, vil tage til sig. Og ændre folks syn på, hvordan man ser på de her spørgsmål.